Jeg er på vej i skole. Man kan overhovedet ikke se mig, så jeg vil gøre det her kort. Jeg har det ikke skide godt i dag. Heller ikke i dag. Men altså, det tror jeg snart ikke, jeg behøver at implementere mere, for det ved vi godt, Katrine. Eller hvad med at sige det hele tiden? Okay. Så nu er jeg på vej op til bussen, og så skal jeg have en... Jeg mener, vi har fri kl. 13, så det er heldigvis en kort dag. Men jeg skal have om knoglefysiologi hele dagen. Ja, tak. Men ja, jeg vil bare lige sige velkommen til, og god mandag, og Nu har jeg gjort det igen, venner. I'm sorry, men jeg er virkelig, virkelig træt for tiden, for jeg sover ikke. Sorry, men nu skal jeg ind på skolen og have min morgenmad. Yarf Queen and Kings. Så må vi google. Jeg er gået 1,5 time tidligere i dag. Vi ville nok have fået så fri alligevel, fordi jeg simpelthen har mistet livsglæden. Nu blæser det lige så venligt lidt. Jeg sad simpelthen i timen og virkelig kæmpede for ikke bare at bryde ud i grød. Grød? Ja, tak. Det var jeg sådan, okay, der bliver nødt til at ske et eller andet. Der bliver nødt til at ske et eller andet, fordi fandme nej, om jeg skal give op på livet nu. Jeg skal blive ved med at leve og ikke slutte det nu. Så skrev jeg til en tatovør, som har lavet en af de tatoveringer, jeg har allerede nu. Og var sådan, hvis jeg skal have lavet det af det, hvad vil det så koste, og hvornår har I tid? Men du kan komme i dag kl. 13. Fint. Så det er det, jeg er på vej til nu. Meget spontan slutning, måske ikke det klogeste i hele verden, men nogle gange så bliver jeg sgu også bare nødt til at tænke på mig selv. Og alternativet var, at jeg inden for en meget kort periode havde givet op på livet og ikke været her mere. Det kan jeg sige uden tøv. Sådan var det sgu nok gået. Så nu skal jeg have den tatovering til at minde mig om, at jeg ikke skal give op. Og jeg kommer nok til at lave en hel video omkring mine tatoveringer og hvad de betyder, hvis det har interesse. Så nu skal jeg ud til Fisketorvet, hvor den tatovering, jeg skal have lavet, det vil ligge. Og der er ikke nogen, der ved det andet end, end lige de piger, jeg sad hos. Fordi jeg blev nødt til at sige til mig, før jeg gik. Så ja. Ja, nu er jeg på et Fisketorv for at få lavet tatovering. Godt, så jeg har været på Fisketorvet, og jeg har købt sådan en proteinbudding i Lidl, fordi jeg tænkte, at jeg nok lige ville have en lille snack inden vi gik i gang. Og jeg har fået købt en cantaloupe-creme, så nu sidder jeg sådan set bare og venter, og så skal jeg også lige have fundet sted. Nu skal vi spise min budding først. Jeg har en tid her kl. 1, og jeg tænker lige, at jeg sidder og redigerer lidt, inden det går løs. Hej venner, jeg fik den lavet, og jeg er blevet rigtig glad for resultatet faktisk. Nu har jeg selvfølgelig lige fået taget min jakke på, og tænkte ikke lige over at filme den inden. Men I skal nok få den at se, når jeg kommer hjem i hvert fald. Den er blevet så fin. Jeg er kommet til Rødovre, og klokken den er 20:03, så jeg skal lige hurtigt hjem og lige have lavet min telefon op og lige have en bolle eller et eller andet, inden jeg skal ned og træne, fordi jeg er lidt sulten og har ikke rigtig fået ordentlig middagsmad endnu.
Ja. Nå, Pibis, jeg fik spist sådan en proteinbold, jeg også spiste til morgenmad med noget peanut butter på. Og jeg har fået klædt om, og nu er jeg på at træne. Jeg træner i Rødovre Centrum i dag, fordi jeg skal hente en pakke, der alligevel er deroppe i nærheden. Så ja, let's hit legs and woohoo! Jeg er blevet færdig med at træne, og jeg kom lige til at købe lidt makeup i normal hoops. Og nu skal jeg prøve at finde sådan et GLS pakkeudleveringssted, som jeg aldrig har været i før. Det bliver spændende. Jeg må ringe til Ruben, så må han guide. I prøver. Men så må held og lykke. Jeg fandt det. Du skal bare lige have noget sodavand med, når nu er der. Jeg er kommet hjem igen, og det gik godt for mig, at jeg nok helt har glemt at vise jer min tatovering forresten. Nu sidder den fast på min trøje. Sådan her. Et sim. Det er bare virkelig grimt, det er noget, I vender ikke. Et semikodon har jeg fået lavet. Nu er der godt nok lige lidt blod og lidt blæk, sådan. Men ja, sådan ser det ud. Og nu vil jeg også lige lave en unboxing af den pakke, jeg har været nede og hente. Jeg har været inde og bestille hos Fitness Nord, fordi min søde veninde Anna, hun har sådan en rabatkode til dem, så man kan spare 10%, hvis man skriver Anna10 i rabatkodefeltet. Så ja, nu vil jeg lige vise jer, hvad jeg har bestilt. Jeg kan ikke nok huske det selv. I står ikke skide godt lige der, altså. Ikke videre, har jeg bestilt. Så nu har jeg bestilt to af. Og protein powder med smagen. Hvad fanden var det for en smag? Chocolate brownie. Og så har jeg bestilt en masse combat protein bar med cookies and cream smag. Det glæder jeg mig til at prøve. Men nu skal jeg til at lave noget aftensmad. Jeg skal lave min berømte post-workout grød, så det vil jeg gå i gang med nu. Og så snakkes vi ved. Nå, venner, min fornuft siger mig, at eftersom jeg skal flytte i weekenden, så burde jeg pakke lidt ned. Så det kunne godt være, at jeg skulle begynde på det. Ja, det gør jeg lige. Jeg har fået pakket en hel del, faktisk. Ja. Og nu sidder jeg skal til at redigere nogle thumbnails, og så skal jeg arbejde lidt på en lidt anderledes video, som jeg planlægger, som jeg glæder mig rigtig meget til, og er lidt spændt på, hvad I måske synes om, for den er meget anderledes, end hvad jeg før har lavet. Det skal nok blive godt. Nu teaser jeg rigtig meget som en ægte YouTuber. Og så har jeg den her. Jeg skal have smagt senere, lige nu er jeg ikke super sulten efter den der kæmpe portion grød. Men den ser god ud, så jeg glæder mig. Ja, okay. Friends to friends. Jeg tror lige, jeg vil hælde et glas sodavand op. Så vil jeg lige snuppe et afsnit af bad. Og så vil jeg sådan set smule seng klokken 8:15 nu. Det kan også være, at jeg skal se dybbad i seng. Det var en god idé. Det vil jeg gøre. Ja. Så jeg tror egentlig bare, jeg vil sige godnat nu. Og så bare koble af resten af aftenen. Kommer ikke til at ske mere alligevel. Så tak fordi I så med. Like den her video, hvis I kunne lide den. Subscribe til min kanal, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så ses vi bare i min næste video. Ikke? Hej hej.